du se mig? Skulle du kvisla ømte nu? Kan du banke? Sakne du øvan hans? Dem sken, dem var god. Kan du se mig? Lær jo komme, jeg forsvandt. Nej, er det sant? Ann-Margret kastet sig over Lasse. Johannes, Simber, han stær malmen fra oss. Ikke et hard skippung for løgn og lell. Jeg svelt og frys, og oksen svelt. Hør at far!